vi kan spille på mørket, for det er en kæmpe skrig. Vi vil ikke begynde at spille på slokker, den tror jeg bedre, at det bliver en lille flere. Ja, ved I ikke? Vi kan i hvert fald gøre det gerne meget, hvis jeg gør det. Jeg overvejer det single player, hvis vi bruger en mission her. Der. Kill all the zombies, then escape. Ja, fint. Den tager vi hurtigt, der er noget multiplayer. Let's go again! Escape time. Come in. Oh, yeah, he's waiting. Yeah.
Fail. Yeah. Det var alt for den her gang. Ses næste gang.